Thomas Jacob, engang var du jo bare en helt almindelig svensker. Født Jakobsson. Du får hurtig fart på, du får pæne hits, men så er der stoffer, og der er ballade, og lige pludselig så hører vi ikke noget til dig i rigtig, rigtig mange år. Du er rig, du er berømt, og du er clean igen. Showbiz, ups and downs. Og så er du her sørmet for at indspille nogle nye sange. Ej, ser du godt, hva? Det er SIFF, jeg er blevet. Your daughter's left you a message. What does she want? Well, she's your daughter. She's entitled to call without any reason. I'll bring my wallet. Jeg skal på afvænding op ved Helsingør i 6 uger fra i morgen tidlig. Noah står selv op om morgenen, og han klarer sin lektie, og han kan sidde stille. Han har været med på arbejde 100 gange. Vent. Så jeg ved ikke, hvad min chef forestiller sig. Jeg er alene. Han har ikke nogen far. As far as love goes, woman, you might have been the one. No other family? They're all dead. As far as love goes. Hvorfor bor du ikke på hotel? Fordi jeg lavede ensom. Hvor var du, da jeg var lille? Altså, tænkte du aldrig på mig? Vi får ikke nogen ny lykkelig barndom tilbage. Ved du hvad, jeg har sådan set aldrig bedt om at blive din datter. Jeg har aldrig bedt om at blive din pappa. Your ass for 12 years. I've driven you to AA meetings, NA meetings. I've bought birthday presents for your wives. Yeah, but I've comforted your broken-hearted girlfriends. I have earned the right to postpone a recording if I see you're cracking up. You earned the right to get the fuck out of my sight. Get the fuck out. Boy, I was tired. Du vet ju inte hur det är att vara rädd för att det blir dag. Eller för att natten kommer. Du är rädd hela tiden, du vet ju ingenting. Jag vet, jag är din vän. Det vet jag. For someone you love.